Først har jeg klippet alle tre sider ud. Der er siden med varerne, siden med de korte indkøbssedler og siden med de lange indkøbssedler. Og dem er jeg altså startet med at klippe ud først. Klippe. Det her det er den til T&D. Så starter man med at sortere alt det, man har klippet ud. Så herover der har jeg bunkerne med alle varerne. Og mens man sorterer, så kan man jo lige snakke om og ligesom gøre sig bekendt med billederne om, hvad er det her så for en? Om det er en ko. Ja, det, her der er det en tyr, og der er en hundko, og så er der en han, der hedder en tyr. Og det er så den her. Oh, der var en tyr, der var røget over til et dyr. Så man lige har en idé om, hvad billederne forestiller. Og så herover der har jeg samlet alle indkøbslisterne. Der er de bittesmå, de lidt længere, de mellemlange og de rigtig lange. Og det kan være lidt svært at se, hvad de sælger. Det er dyr, tyr, tue. Ved du godt, hvad en tue er? Ja, det er en myretue. En myretue, ja. Og en due. Her der er dø, ikke? Den er død. Dø. Og det er en snemand, der er ved at smelte, så det er tø. Og det er en pige, der trækker en vogn, så det er træk. Og det er en, der drak. Og det er en, der står med et viskestykke og tørrer. Og det der, det er to døre. Ja. Så vælger jeg en indkøbsseddel. Så er vi dem, der skal købe ind, Franka. Hvad for en indkøbsseddel? Skal vi tage en lille? Eller hvor stor skal den være, vores indkøbsseddel? Den der. Den lille indkøbsseddel? Okay, du må ikke kigge, så kan vi. Så leger vi, at det er en butik. Goddag. Vi vil gerne købe dyr. Så lægger du varen hen til os. Og så lægger vi vores indkøbsseddel. Fordi vi er færdige. Så ser vi dyr. Det var rigtigt. Så tager vi en ny indkøbsseddel. Vi tager en, der er lidt længere. Jeg vil godt have en lang en. Det synes jeg er sjovest. Der er også en lang en. Så har du også en lang en, Franka? Okay, er du klar? Du må godt åbne øjnene, ja. Så kigger du ned på dine varer. Så siger jeg, at vi vil godt købe tør. Jeg vil gerne købe den. Tak. Og du må godt lægge den lidt pænere, tak. Jeg vil gerne lægge den der. Vent lige lidt, Franka. Nu køber jeg lige først. Så vil vi godt købe tyr. Det er Maria. Du er ikke ja. Så vil vi godt købe dyr. Jeg har nogle ja. Dyr. Nu bytter vi lige plads. Nu er det en ny runde. Så skal vi lige sortere vores varer, Franka. Det skal. Så kan du lægge den hen til de andre? Så kigger jeg lige kun derovre, så kigger jeg lige ikke. Jeg skal ja, og så må du ikke vise den til os, vel? Det er hemmeligt. Vi må ikke kunne se, hvad det er, du er ude og handle efter. Så sorterer vi lige vores varer i vores butik, ikke? Træk og dyr og tyr og døre og tørre. Oh, der var en tyr mere. Den havde lige løbet væk. Okay. Goddag og velkommen til vores butik. Jeg vil gerne købe dyr. Dyr? Jeg siger, at det er mig, der er butikken. Ja. Og du er den, der skal købe ind. Okay, og jeg har lagt alle mine varer her, og du er allerede klar til at købe ind, kan jeg høre. Jeg vil gerne købe tyr. Tyr? Det skal jeg lige søge, om jeg har på lager. Jo, tyr, værsgo. Jeg vil gerne købe tø. Den her. Jeg vil gerne købe due. Jeg vil gerne købe dør. Dør? Der er to nemlig. Der. Ja, men det her der er døre, fordi der er to. Jeg vil gerne købe tue. Værsgo. Jeg vil gerne købe tørre. Ja. Det har vi også på lager. Værsgo. Jeg vil gerne købe dø. Jeg vil gerne købe tø. Så frygten. Var der ellers andet? Nej. Så kan du lige tjekke det af. Tyr.
fyr. Tø, tø, du, du, dør, dør. Godt husket. Tu, tu, tør, tør, dø, dø, tø, tø. Yes, du fik alt på din indkøbsliste. Så bliver mor, så får du lige den der tilbage. Tak. Og så finder jeg lige, og så skal du ikke kigge. Nej, jeg ser ikke, hvad for en du tager. Jeg sidder bare her og sorterer imens. Og så det, der sker nogle gange, når man gør det med børn, der har svært ved at sige nogle af de her lyde, det er, så sker det her. Så vil vi godt købe tue. Så vil jeg gerne købe tue. Hov. Hov. Okay, jeg prøver lige igen. Jeg vil godt købe... jeg kunne se, det var jo ikke den, jeg skulle have haft, vel? Jeg prøver lige at sige det lidt tydeligere. Jeg siger, jeg vil godt købe due. Det var vist bedre. Så vil jeg godt købe tue. Tak. Tue. Så vil jeg godt købe drak. Jeg kigger mod en. Så vil jeg godt købe døre. Og til sidst vil jeg godt købe dyr. Jeg har købt dyr. Jamen, det vil jeg igen. Det siger min indkøbsseddel. Sådan der. Nu har jeg fået alt på min indkøbsseddel. Så lægger jeg den lige ned for at tjekke den. Så siger vi alle ordene. Skal vi gøre det sammen? Jeg vil købe det her. Og hvad er det? Det er det samme. Tør. Tyr. Tyr. Dyr. Dyr. Du. Du. Hvad er det? Det hedder en tue. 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 Det var en, der... Valt. Hov. Ja, der er noget galt her. Kan du se, hvad der er sket? Der har vi træk, men der har vi drak. Den vil jeg godt lige bytte ud. Kan jeg bede om træk i stedet for? Der havde jeg sagt. Ikke sådan helt tydeligt, åbenbart. Og så... Dør. Dør. Dyr. Dyr. Yes. Skal vi bytte så? Så er det også der butikken, så der er køber. Der. Kan du købe det to? Jeg vil gerne købe tyr. Glimme. Nej, jeg hørte du, hvad hun sagde? Tyr. Glimme. Hun siger tyr. Det er glimme. Ham der. Glimme. Glimme. Glimme, det er tyr. Jeg vil gerne købe træk. Ja. Hun har fået. Træk, værsgo. Jeg mener træk. Nå, træk. Nå, ja. Værsgo. Jeg vil gerne købe tø. Ja, her kommer det. Tø. Tø, nå. Jeg troede, du sagde dø. Det sidste vil jeg gerne sige. Købe dø. Dø, okay. Der sagde du det meget tydeligt sådan. Så lad os tjekke din indkøbsseddel. Lægger du den ned ved siden af, tjekker vi den lige af. Træk, træk. Træk, træk. Stemme. Tø. Godt husket. Tø. Det er en hanko. Starter med t. Tyr. Tyr. Ja. Tyr. Træk. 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 Tø. Ja. Tø. Dø. Dø. Jeg vil gerne købe tutte. Hvad? Jeg lavede ikke sjov. Værsgo her, tutte. Så kan vi ikke sige, så kan du til at tage du. Okay. Jeg vil gerne købe tue. Hvad er det? Det var en kort en. Hov, det er blevet rundt. Ja. Tu, du, tu, du. Jo. Okay. Du. Passer de? Ja. Tu, tu, du, du. Okay.
Så skal du have dem tilbage, mor. Tak skal du have. Og så den der.